Anders, der er blevet meldt et nyt sportsligt setup ud omkring den sportslige ledelse, hvordan det skal se ud fremadrettet. Kan du lige prøve at ridse op, hvad det er for nogle ændringer, der er kommet til at ske? Jamen, det startede jo med, at vi i ledelsen og i bestyrelsen tog en beslutning i mandags om at sige farvel til Carsten V. Jensen. Herefter satte Ståle og jeg sammen for at finde ud af, hvordan vi fremadrettet skulle organiseres, og hvilke nogle funktioner var vigtige, og hvad for nogle behov skulle der stilles eller dækkes, kan du sige, i vores organisation. Og på det grundlag er vi så kommet frem til den her beslutning. Hvordan ser det nye setup så ud? Jamen, det handler jo om at skille, for mig at skille, også for Ståle, skille faglighed og administration fra hinanden. Det vil sige, de funktioner, som der ligger i, eller lå i en sportsdirektørfunktion, de bliver nu delt op på to forskellige personer. En teknisk direktør, der tager ansvaret for fagligheden, og en administrativ person, som er en klubsekretær, som tager alle de administrative opgaver. Det vil sige, at vi fordeler sportsdirektørens opgaver ud på to personer. Hvad er baggrunden for, at I har valgt at gøre det på den måde? Jamen det har været, efter et dialog med Ståle, har det her været et ønske fra hans side, og også et ønske så efterfølgende fra vores side, i forhold til at den måde, mener vi organiseres bedst. En af dem, der får en ny funktion, det er Johan Lange, der bliver den her tekniske direktør. Hvorfor er han den rigtige mand til det job? Jamen, han har jo alle forudsætningerne for at løse den her opgave. Han har været tæt på FC København i rigtig, rigtig mange år. Han har et anker i klubben og ved præcis, hvordan vi arbejder, og dermed også kan sikre kontinuiteten i klubben i forhold til det arbejde, vi laver. Sikre fagligheden og sammenhængen mellem vores School of Excellence op i A-truppen og den anden vej. Så han har alle forudsætningerne for at kunne løse den her opgave, og derfor har det været helt naturligt at pege på ham. Og Ståle får jo også en kan man sige, endnu vigtigere funktion, han allerede havde i forvejen, mere formaliseret i hvert fald. Hvad er baggrunden for, at I har valgt at gøre det på den måde omkring ham? Jamen, vi har valgt at organisere os rundt omkring Ståle. Vi har valgt at putte alle de mennesker, vi kan rundt omkring Ståle, for at gøre ham så stærk som muligt i den funktion, han har. Han får, han får mere magt i dag, end han havde tidligere. Og den magt skal han selvfølgelig bruge fornuftigt, og det er jeg sikker på, at han også gør. Vi har fuld tillid til det. Men det betyder ikke, at han får flere arbejdstimer. Den bruger han jo i forvejen på det arbejde, han har. Men han kommer til at træffe nogle mere vitale beslutninger, end han har gjort tidligere. Det er også en stor opgave. Hvad er det, der giver dig tilliden til, at han kan løfte den opgave og have det ansvarsområde også? Jamen, i princippet er det jo det ansvar, han sidder med i dag. Så de facto er der ikke den store forandring i det, bortset fra, at nu han sidder med det helt alene. Så at sige, det er selvfølgelig en stor forandring. Men jeg er jo også en del af det, og Johan Lange fylder meget af den sammenhæng også. Så derfor er vi meget komfortable ved, at Ståle kan løfte den her opgave. Hvordan ser du samlet set det hold, I nu har fået sat som den sportslige ledelse FC København? Vi har sat præcis det hold rundt omkring Ståle, som Ståle han har ønsket. Han har fået de folk omkring sig, han vil. Der kommer selvfølgelig hul i organisationen, efter at Johan Lange har smidt træningsdragten og har taget skjorten på. Så det hul skal vi have fyldt op på et eller andet tidspunkt, men det er i Ståles hænder at få fyldt det op, når den rigtige person viser sig derude. Der er tidligere blevet meldt store ambitioner ud omkring FC København og fremtiden. Hvordan er ambitionerne i forhold til det her hold? Jamen allerede nu er vi begyndt at kigge ind i det transfervindue, som der ligger her meget kort tid. Og Johan Lange og Ståle er jo i fuld sving med at finde ud af, hvem skal ind og hvem skal ud. Hvordan ser du fremtiden for FC København med det hold, I har fået sat nu? Jamen jeg ser en rigtig lys fremtid, og jeg har store forventninger til, at vi fremadrettet skal indfri de ambitioner og forventninger, der ligger til FC København. Det er en stor klub, vi skal skabe resultater, og det kommer vi også til. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.